Vi er i dag kommet til jer, fordi at CNN har fundet på et nyt princip, som hedder tæt på live. Fordi vi er trætte af, at spejder ikke kan få at vide, hvad der sker i verden. De ser ikke TV. Kort sagt. Så vi tager ud til folk og fortæller dem, hvad der sker. Og vi har, ja, det er faktisk det, vi gør grundlæggende. Ja. Vi vil finde nogle relevante nyheder til aftenens nyheder. Vi kan faktisk lige nævne en af dem. Ja. Unge horer konstant. Konstant. Og de har for nemt ved at komme til såkaldte fjæs. Det er nemt for dem at komme til at... Ja, så vi har fundet nogle af deres gode replikker, så I kan se, hvor let det er for dem at få fjæs. Ja. En af de kendte... En af de mest kendte. Karl Johan på trappen fortalte os den her. Han havde 116 forskellige små scoretricks. Lommebøger med scoretricks. Og her kommer en af dem. Man går hen til en pige og siger... Undskyld. Jeg håber, du har en god forsikring, for du har lige lavet en bule i mine bukser. Og så er det så det her, at pigen hun... Er du meget glad for at se mig, eller har du en ekstremt stor spritpuls i din lomme? Jeg har bare en ekstremt stor spritpuls i min lomme. Okay. Så også den der med posten, den er skæg. Ja, den er dem skæg, den brugte jeg selv. Yeah. Jeg var bare for gammel. Så. Ja, yeah. Det var, hvad var det, det var? Sofie, hed hun, tror jeg, det var. Det var noget i... Sofie er på 6 år. Hun sagde følgende. Din grandfarfar 20. Ja. Og han har jo nok skåret de flotteste stjerner og sendt dem med posten til os. Så sendte han dem med posten til os. Yes.
den lort. Det var en bank. Så holder jeg lige. Så skal vi lige prøve igen. Der var intet galt med det her i urtid. Nu skal vi have... Der var en. I røg over i blomsten. Mere bak. Men vi skal jo også til at takke af for i aften, skal vi ikke? Men sig mig, er du glad for dig? Er du bare glad for at se mig, eller er du en elefant i bukserne? Det er jo en gang, hvor du er med bolde. Han kan jonglere. Det er en bøjler. Bøjler går. Sig mig en gang. Er du glad for at se mig, eller er du bare noget i bukserne? Jeg er faktisk glad for at se dig nu.